De var altså lidt bedre før. Så lige igen. Det, vi skal i gang med nu, det er en øvelse. Søren, jeg tror ikke helt, du har forstået det, han spiller med, og så synes jeg, at meningen, jeg skal sige, ja, Jeg kan slet ikke arbejde med det. Jeg har et joke så. Lad det glad. Okay, kom igen. Okay, apropos grænser. Hvad gør det bedst, hvis du går over den grænser? Det ved jeg ikke. Jeg siger, hov, du. Så ham der IKEA-medarbejderen, han sagde simpelthen til mig, lyset på toilettet, det er tændt igen. Der er en står i den. Den sidste tarmskyldning gik helt galt. Hvad fanden, og du her? Jeg ved det ikke. Det er vel lang tid siden, jeg har set mig her. Og hvad siger du så, når du møder nye mennesker? Så siger jeg, møg, nej, det gør jeg ikke. Og det siger jeg ikke mig længere. Jeg siger, hvad så der, mand? Men det er sådan, så alle kan følge med, også en lidt ældre generation, nemlig underteksterne. I går. De to ting.